Welcome to this stream. Wow. Fornøjelse. Folk har allerede gættet, hvem der er med i dag, men det er jo lækkert. Det var jo en kæmpe hemmelighed. Kæmpe hemmelighed. Fornøjelse. Men velkommen til, Jon. Tak. Fornøjelse. Hvor skal vi starte? Jeg skal faktisk lige høre, hvad tænker du sådan med Pochettino? Sådan den allerførste ting. Det er der, vi starter. Ja, det er der, vi starter. Puha, mand. Altså, det er meget blandet følelser, faktisk. Fordi da han blev ansat, der var jeg sådan, okay, det kan måske noget. Var stor fan af ham i Tottenham. Men jeg tror lige siden han er blevet ansat og til nu, så tror jeg, det har føles lidt som en lappeløsning. Og jeg har ikke det der tilhørsforhold til ham endnu. Nej. Jeg tror ikke, jeg får det. Skal man have en rigtig sådan Chelsea-mand? Altså, fordi Lampard virkede jo ikke rigtig sådan, altså sådan en... Nej, Lampard var en katastrofe, ikke? Men hvad er der bare muligheder? Fordi Mourinho er en Chelsea-mand, men det var også et slutkapitel, tænker jeg. Du har ret. Jeg synes bare... jamen, det er også det er svært. Er den oplagt at bare hive Tuchel tilbage, for eksempel? Hvad med det? Ja, men kan de det? Altså, nu ved jeg ikke. Jeg kan jo ikke den der hele historien med, hvad der foregik med den nye ejer. Og var det ikke noget med, at de ikke kunne med hinanden? Jo, det kan godt være, at de skal ned på knæ eller et eller andet fisk, der jeg ved det ikke. Først og fremmest katastrofe, han bliver... lige siden han røg. Ja. Der har det været... Jeg går ned ad bakke. Ja, fuldstændig. Endelig har jeg fået en stol. Jeg er glad for, at jeg har fået en stol. Nej, vi opgraderede den. Du fik en hel sofa. Jeg har fået en hel sofa. Så folk, der ikke ved det, så er Jon Chelsea-fan. Kraus er Chelsea-fan. Virkelig United repræsenteret i dag. Så mig og Matt på Chad Jansen. Ja. Jeg har jo også min trøje med i dag. Den hænger jo bare deroppe. Den hænger jo rigtigt. Jeg har den ikke lige på. Jeg tænker, at Krause han kunne sørge for. Ja, jamen, jeg got you. Det er fair. Ja. Fordi vi leder efter nogen, der er fornuftigt at høre på. Er du egentlig det? Hvis du selv skal sige det. Ærligt. Er du toxic? Er jeg det? Altså, jeg tror, der er mange, der vil... Umiddelbart, hvis man sådan lige havde set mig sådan kort, og noget af det, jeg har lagt op og sådan noget, jeg var med i, så ville man ikke tænke, at jeg var fornuftig, tror jeg. Okay. Det ville være mit umiddelbare gæt. Jeg føler, at jeg er ret fornuftig, men... Ja, jeg glæder mig. Du kan danse på bordet, du kan gøre det hele. Alt er tilladt her? Alt er tilladt. Undtagen at sætte Pepsi Maxen ved siden af den der. Ja, det var lidt svært at gøre den. Jamen, jeg har sådan et take med, at... allerede første take, ikke? Allerede første take? Allerede første take. Compilation. Okay, og du bruger den bare på din TikTok, hvis det er. Ja, hvad hedder sådan noget? Bordskænker, ikke det der? Ja. Bordskåner, ja. Bordskåner. Hvad er funktionen? Hvordan er det et take? Er det ikke bare et spørgsmål? Altså, jeg har aldrig brugt det før. Det ligger i ordet. Bordskåner. Du skåner bordet. Ja. True. Altså, hvad er det egentlig, der skader bordet? Fordi det er vel kun vand, der rører ned, ikke? Jamen, hvad er det, der skåner bordet? Er det, altså... Skader vand bordet? Altså, det vil jeg jo mene, ja. Det danner vel bare sådan nogle fast i de der ringe, eller ja, lige præcis. Det bliver bare sådan lidt lækkert. Ja, okay, så I kan bare lige komme til, at hver gang Jon har et take, så kan I skrive W eller L-take. Ja. Vi er på L til at starte med, vil jeg sige. Der er ikke nogen, der har skrevet det, men jeg skriver det, hvis der er. Som sagt, helt seriøst, bare Chelsea brænder nu bare banen af i dag. Ja. Jeg gider ikke... Hvis jeg ser, som du sagde, du predicted 0-0. Hvis jeg ser 0-0... Du kan ikke være taget herover. 0-0 i 80 minutter, så får I alle sammen hånden. Tak for det. Så det er hjem til København igen. Det mener jeg, så går jeg før tid. Altså, det må ikke ske. Nej, det er fair nok. Altså, sådan, det kan jeg slet ikke. Kom nu. Er det nu? Oj, den er god. Det er ikke dumt. Det er Kom nu! Kom nu, mand! Og jeg skal selvfølgelig lige beklage, at jeg sagde, at Karne skulle starte for Gallagher. Som I kan høre, hver gang jeg har et take, så det captain. Okay, Jackson med blåt hår i en. Hvad vil de ude i byen, altså? Kom nu. Ja, for helvede. Okay, det er så fucking vigtigt. Det er det der, hvor det er det der, jeg drømte om, ikke? Det er det, du sagde? Ja, brænd banen af i fiberen. Brænd nu bare banen af, start nu bare godt ud. Hvad gør de? Fuldstændig vanvittigt. Hvad er det for hår, Jackson har? Det er fuldstændig sindssygt. Jeg så godt et billede af det her i går, jeg var helt i chok. Der er straffe! Han fløjter. Hold nu kæft, hva'? Det gør han sgu. Altså, du er elendig. Altså, hvorfor starter du også inden, min ven? Han rammer ham. Altså, det er jo knæ mod knæ. Han rammer ham på knæet. Svært at sige, der ikke er noget, ikke? Der er kontakt. Ja, du kan ikke sige, der er ikke straffe. Ja. Bare en kølig. Det er sgu ikke skønt. Fucking vigtigt, det er sgu ikke skønt. Okay. Hvem snakker? Væk. Cold. Sådan helt ærligt, hvem snakker? Er det ikke alle, der siger, han er god? Sådan helt ærligt. Bare gå ud til en fan. Nej. Kæft, en god start. Det var bare at sige. Det er fucking vanvittigt, det der. Det er det, de skulle gøre. Det altså min 3-2, den kunne gøre nu. Helt synes, det kunne ligne Chelsea tab 3-2. Jeg mener det. Jeg skal ikke så meget til. Ja. I'll be there. Ja, du har 3-2 United, ikke også? Ja, okay. Men igen, det er det her med selv 2-0, den er langt fra slut endnu. Overhovedet ikke slut. Altså, jeg har stadig traumer for den Arsenal-kamp, der hvor Robert du skal Sanchez... simpelthen ikke sammenligne os med United.
Nej, men det var jo mere det der med, at Robert Sanchez jo bare gifter jer. Altså, en mulighed for at komme tilbage i kampen. Ja, det var ikke så heldigt. Det skal vi ikke have noget af her. Jeg havde call. Nej, okay, hvad sker der? Nej. Så kommer den. Garnacho. Ja, der kom 2-1. Hvor kan man predikte et hold mere, end man kan med Chelsea? Nej, det kan man ikke. men det er jo... Det er altså sådan, det er ligesom at åbne og sige, okay, åbn lige side 9 på den her bog. Okay, jeg gør det lige. Et elendigt eksempel, men altså fucking random sagt. Men forstår I? Altså, du siger det, og det sker. Ja, okay. Altså, for helvede var det dårligt, mand. Og det men det er jo også bare dumt. Altså, hvorfor? Hvad laver han? Ej. Caicedo, en og... Fuck, det var godt, jeg ikke lige nåede at sige Caicedo med et top 6 hold der. Jeg skulle lige til at sige. Ej, det er jo så om den var ude. Det er jo utroligt. Har bolden været ude? Så skal de bare få indlægget. Bruno er bagerst. Den kommer bagerst. Ja, der er 2-2. Ja. Det er utroligt, mand. Kæft, hvor er det nemt, Ja, mand. Det er godt nok vildt. Fuldstændig. Og man kunne bare se det. Ja, legit. Ja, man kunne se det fra helt... Og så hurtigt kan det gå. Man kunne lige have gjort det til 3-1. Bum. Og så sker det der. Hold da fast, mand. Kommer den ind? Ja. Det... Ej, var det godt spillet. Nej. 3-2. Nej, en sindssyg bold af Anthony. Det er godt slået. Var det med højrebenet? Nej, det var venstrebenet ydersiden. Var det? Nå, Ja. Trivella. så laver han jubelscenen. Jeg kan klippe noget. Nej. Cambuala er kommet ind, og Rashford er kommet ind, og United har scoret. Men det var en sindssyg lækker bold. Det er en god bold, for du kan også tydeligt se, at Petrovic bliver totalt i tvivl om, hvad han skal gøre der. Stadig skidt, men Ja, det er jo ikke så godt for jer. Så. Nej. Der er blevet lidt stille herovre. Ja. Og der. Ja, men jeg ved det ikke. Det er Lidt sindssygt. Det er helt vildt jo. Det må aldrig ske der. Fra 2-0 til 3-2. Og vi står her igen. Altså, det, Ja, nemlig. Prøv lige at se den her. Den er ikke dum. Hvem er det, der laver fejl? Nej! Jeg kan ikke sige noget. Det er over timeren. Og mister bolden. Ej, hvor er det en god bold. Hold da kæft, mand. Ej, hvor er det godt spillet, mand. Wow. Det var god dag. Du har ikke et hold uden for England, så? Nej, det har jeg faktisk ikke. Nej, det har jeg nemlig heller ikke. Men der er jo Det er mange, ikke der lige sådan, har sådan lidt svagt point for Real eller Barca. Ja, det er altid den der snak. Det har jeg faktisk ikke. Nej. Du har ikke lige den klasse, sådan, hvor folk de stiller der sådan, hvis det skulle være Barca eller Real. Det tror jeg er mest real. Men jeg har vitterligt aldrig nogensinde taget stilling til det. Det er kun, når folk spørger mig. Ja. Jeg har aldrig nogensinde siddet og tænkt, hvem er jeg, hvis... Altså, nej, det har jeg faktisk ikke. Og hvad med sådan Messi Ronaldo? Det Ah, der? der var jeg var klar. Jeg var også klar på den. Det er faktisk svært. Jeg blev mere og mere Messi faktisk med årene. Ja. Men har faktisk altid været Ronaldo. Ja. Okay. Præcis det samme her. Ja, jeg ved ikke, hvad der har gjort det. Du blev bare mere moden. Blev mere moden, ældre, forstår spillet bedre. Det kræver det. Jeg tror bare, han er jo, Messi har jo været gudsbenået. Ja. Altså, Enig. så det er jo svært at sige noget til det. Det er jo den der klassiske med hard work og med Ronaldo og sådan noget, ikke? Ja. Fed person, synes jeg. Ja. Det er meget det, der gør det. Der er alt den, der siger mig, at Chelsea scorer. Okay. Simpelthen. Det var lidt kukket. Ja, jeg kunne lige mærke. Jon, jeg misunder kommer op din for enden. optimisme. Jeg misunder din optimisme omkring Chelsea, det gør jeg altså. Jamen, jeg er så meget optimist, det ved jeg sgu ikke. Synes jeg er meget... Har du kan se det der og tænke, vi scorer? Ja, du har ret. Det er måske Løbet. Lidt, det er måske lidt dumt. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra, fordi jeg ved ikke, hvor det skulle komme fra lige nu. Nej, det har nemlig svært ved at se. United, de står bare godt lige nu, altså. Ja. Kom nu. Oj, det er nu. Ja. Hey! Der er fløjtet. Han dømmer. Kom nu! Ikke? Og han ærger sig. Så Vi er ikke færdige. Der er nemlig det gode af 3 minutter tilbage. Så vi er ikke færdige her. Oh my god. Den her kamp, den har det hele. Så er det nu. Shit. Ikke? Det er derfor, vi ser watch along. Det er fordi, det her, det sker. Ja, Ikke? det er rigtigt. Ej, nu kommer seertallet op. Ja. Mit hjerte sidder helt op i halsen endnu. Men Let nu us må jeg cook. sige noget. Hvis der er straffe, det er jo det sidste, han må lave. Det er der jo. Er der ikke? Jo, han vælter jo. Han vælter jo bare ned men over jeg ham. tror også, at han glider ind i ham. Eller falder ind i ham. Og han ved det bare med det samme, Dalot. Det er det, der er uheldigt. Han går ikke rigtig efter at Han takle mister ham. balancen. Nej, ikke? han mister bare balancen lidt over ham. Men okay, så må man så også sige, faktisk, nu snakker vi lige om Chelsea, laver mange fejl. United givet 2 straffespark. Jamen, det er også det. De har Men- også sig selv. Men noget, der er at sparke 2 straffespark i samme kamp. Det er farligt. Det er meget farligt, Men fordi under du tager ikke overtænker. straffespark. Du er sikker? Ja, 100%. Det tør jeg godt at sige 98 minutter. Det gør Okay. han ikke. 100%. Nej, lad nu være. Nej, stop. De skal jo kigge på den, Må jeg men se? prøv at se, han vælter ned over ham. Hvad Han, mener ja, altså det gør han Det jo. kan aldrig være en faktor.
fair nok, det er uforsætligt. Jamen, Men det er jo bare ærgerligt. Ja. Det er jo bare ærgerligt. Så kan du jo bare vælte hele tiden i feltet, for det til at ligne, at det er... Ja. Rammer han ham overhovedet? Gør han ikke det? Der er straffe. Han dømmer den. Han dømmer den, altså. Og han dømmer den. Ej, for glem. Der er lige 1,5 minut efter det her. Okay, nu slapper vi af. Jeg sætter næsen helt op nu. Selvfølgelig scorer han. Og der har været meget regn, så... Kigger i kameraet. 3-3. Skal han glide? Jeg tør ikke kigge. Tak skal I have. GG United. Kan ikke fordrage jer. K. Palmer. 3-3. Cold. Jeg bliver ved med, indtil han har scoret. Jeg gider det ikke. Cold Jeg Palmer. hader det her. Der er fløjtet. Yep. Han er kølig. 3-3. Han er kølig. Shit. Vigtigt. Og de henter bolden. Trods alt et point. Ja. Det kan jo en 4-3. Det er det, jeg siger. Altså, siger, hvornår får de straffet på Mount kan gå op og score nu. 97 eller sådan noget? Fuldstændig vanvittigt min predictions, tror jeg, i sidste minut, by the way. Ja, det Ja, det er faktisk true, det ja. er lige før, du har fortjent den. Nej, der bliver lagt mere til. Hey! Så! Oh my god. Så, kom nu! Spil den! Spil bolden! Spil den. Spil den. Sterling! Raheem! Spil den! Nej! Vi har den nu. Hvorfor skyder du? Hjørne. Oh my god. Oh my fucking god, bro. Onana tror, den går ind. Han tror selv, den går ind. Skyd! Palmer. Hallo! Ikke kom og fortæl mig, at det her, det ikke er det, du skal se Watching on for. Hvor er det fucking Bro, jeg vil få blackout, man. Bro, det er sygeste. Jon, du er en fucking prophet. Ligegyldigt. Hvad er det, jeg siger for 2 minutter siden? Husk, jeg har lige 1,5 minut tilbage. Sindssygt takes derude. Du kommer langt med at tro på dig selv. Det bliver det koldeste edit nogensinde, det der. By the way. Der er 1,5 minut tilbage, og så Prøv, kommer det er derfor. Ja, præcis. Big game players. K. Palmer har lige lavet hat-trick. Ja, det er fucking stort. Han har det er en big game player, det der. Nu skal vi fucking bare lige tage os sammen 1 minut. Bro, mit hjerte. 1, 2, 3 minutter, sådan done. Kom nu Prøv lidt. se ham ikke den der op. Kom nu, ikke? Det er så smart spil. United står Og snork selvfølgelig skal han sparke. hvordan Hvor er kan der man mange ikke- spillere, der ikke vil sparke der? Nej, hvem er det, der retter den af? Hvem er det, der retter den af? Det er en United-spiller. Det er en United. Ja, men hvem? Er det Mount? Nej, det var ikke Mount. Det var det, jeg lige håbede, det var. det var Holy Men fuck. overvej, hvad der lige foregår lige nu. Ej, hvor er det crazy. Oh Ja, vi my kysser os fucking lige God. 1000 ser nu. 992, siger min. Det er... Og prøv at høre. 1007 nu. Ja. Altså, mit hjerte. Hvis du sidder Fornøjelse. inde, ser streamen, Yes. husk at give den et sub. Ja, Oh subscribe. my god. Jeg tror gerne, Kraus vil have Jon tilbage. Ja, fuck ja. Det kan godt være, at jeg skal være her for evigt nu til. Holy shit. Nå, hvor lang tid? Ej, altså lad os sige, den bliver 4-4 nu til gengæld. Så Nej. ja, der kan ikke være meget tilbage. Kom nu, tag jer Kom nu. fucking sammen. Yeah! Der er flot. Fucking vigtigt, mand. Hvor er det fucking sindssygt. Ej, Fair. fuld. Også fordi folk, Hvordan giver det mening, det folk der? er nødt til at forstå, jeg har giver været det med mening? på så mange watchalongs her, hvor vi har set Arsenal Det er det sygeste. clutch op i sidste øjeblik. Jeg har set J.K. Matt gå amok. Ej, det der, det er... Gid, det var mit hold. Det er fodbold på det. Det der, det er simpelthen... Altså, vi sidder og preacher om inden. Giv os nu bare en kamp, hvor. Ja. Kæft, det Jeg fik gider ikke det der låste. Wow, den Giv har os nu bare en leveret. god fodboldkamp. Fuck. Hvad får vi? En hell. fucking vild fodboldkamp, plus Chelsea vinder. Wow. Det kan ikke blive... Altså, du kan ikke skrive en kamp bedre, end du lige har skrevet. Nej. Hvad siger vi til Ja, jeg er Conference League nu? helt oppe at Ja, køre. Conference League. Okay, we back. Skal vi lave det om, eller? We back. Jeg tror meget, vi ender i Conference League. Det er jeg ikke i tvivl om, vi Det har gør. jeg altid sagt. Jeg er helt enig. Wow. Selv for en neutral seer. Ja. Jamen, det er det. Jeg er Altså, helt over Vi har været kraftigt med. Det var 4 tæt, men det er lige pludselig, altså. Bro, det er sygt, det der. Det er fuldstændig vanvittigt, det Ja, der. det er virkelig vildt.